Hej folkens og velkommen til en video Jeg vil bare lige hurtigt spørge jer derude Hvad kunne i godt tænke jer at se på min kanal Fra Playstation 4 Jeg har jo købt en Playstation 4 og jeg har ikke rigtig optaget noget på den endnu Så jeg vil faktisk høre hvad i kunne tænke jer Jeg måske har uploadet fra min Playstation 4 øh, Et spil for eksempel øh, Skriv hvad for noget i synes jeg skal købe og uploade til min kanal Lige her nedenfor. Og så ses vi i en kommende video Måske Playstation 4 video Hej hej